Nu får den til. Meget til at høre. Til dig. Nu skal du have, tak for stafetten. Tusind tak. Så er den her. Værsgo, Ulrik. Velkommen til Bogø Idrætscenter. Her står vi, fordi Ulrik Bonnerup, du har valgt at give stafetten her videre til Jesper Hein. Og hvorfor skal Jesper have stafetten? Det skal Jesper, fordi han, hvis man kommer med en eller anden idé, et eller andet, man sådan måske kunne tænke sig, så kører Jesper derud, og så man tænker rolig en lille smule. Og Jesper sætter rigtig mange ting i gang her på øen. Han er i det hele taget en forgangsmand for mange, synes jeg, hvad sådan noget angår. Så samtidig er man næsten nødt til at sige til ham, stop lige lidt, Jesper, vi andre skal også være med. Ja, ja. Det er rigtigt. Ja, så derfor skal Jesper have den. Ja. Fint, skal vi gå indenfor? Ja. Jesper, vi er gået indenfor her i Bogø Idrætsforenings klublokaler. Ja, det er vi. Og det er her, du blandt andet slår dine folder. Jeg bruger rigtig meget af min tid her, og det er fordi, det er Bogø Idrætsforening, som jeg er blevet formand for et års tid siden. Så der er en masse ting, som vi prøver at kigge lidt på, om vi kan gøre det lidt anderledes. Så jeg bruger meget af min tid heroppe i klublokalet heroppe ved siden af hallen. Det skal vi snakke om. Vi skal snakke om nogle af alle de andre tiltag, som Ulrik lige nævnte, at det er bare at give dig en idé, så kører det. Så prøver jeg at undersøge hurtigt om, hvad kan vi gøre? Ja. Vi er lidt sådan hen på dagen, fordi vi skulle også lige vente på, at du kom tilbage. Du har arbejdet inde i, hvor var det henne? I Greve. I Greve, ja. Arbejder, ja. Ja, vi skal høre hele din historie, så hvor er du født og opvokset? Jeg er født og opvokset i Albertslund, og har boet det meste af mit liv i Glostrup. Og for, hvad er det, 10 år siden, der lærte jeg, jeg har lige haft kov og bryllup, så jeg skal huske, hvad jeg siger, men 13 år siden, tror jeg, der lærte jeg min kone at kende. Og så fandt vi ud af, at vi havde sommerhus hernede, sammen med hendes far og mor havde sommerhus hernede. Og så begyndte vi at komme hernede, og så mistede min kone, desværre, hendes mor, til kræft. Og så fandt vi ud af, at vi skulle bruge noget tid hernede på Bogø, og blev forelsket i stedet med det samme. Og så sad vi en dag i sommerhuset med brændeovn tændt og fandt ud af, at hvis vi skulle flytte et andet sted, end hvor vi boede inde i Glostrup, så skulle det være her. Så hvis der dukkede et hus op her, og vi havde været på vores lange gåtur rundt igennem skoven og ned ved vandet og igennem sommerhusområder og alt det der, set og udvalgt nogle huse. Og så en søndag morgen, da vi gik igennem op på hovedgaden, hvor vi bor nu, kom Elisabeth banke ud og sat et til salgsskilt i det hus, som vi havde kigget på, et af de der 4-5 hus. Og så sagde vi, jamen hej, vi kendte jo godt Elisabeth, og så sagde vi, hvad pokker skal du sælge? Ja, vi kunne bare komme ind og kigge. Og så gik vi ind og kiggede, og var der en halv times tid, og snakkede ikke til hinanden, hverken mig og Nicole, min kære hustru. Og gik og sagde tak for kigget, og snakkede heller ikke, da vi gik derfra. Og efter et kvarters tid, så kiggede vi på hinanden, og så sagde vi, så skal vi jo flytte. Og så, det var simpelthen et af de huse, som I havde, ja, sat et kryds ved. Det kunne være sjovt at se det, hvordan det var. Vi kendte det lidt, og vidste også, hun har gjort og renoveret. I den tid, vi var kommet herned igennem 5 år i sommerhuset, havde vi jo set, hvad hun har haft gang i. Mm. Vidste jo ikke noget om, hvordan huset så ud indvendigt. Og i løbet af mandag ringede jeg efter købsaftale og tilstandsrapport. Og 14 dage senere havde vi skrevet under på hus på Bogø og gik i gang med at sælge vores eget hus inde i Glostrup. Så kan vi se den der hurtighed, som du har. Ja, den har nok altid været der, det vil jeg sige. Det skal vi høre noget mere om. Vi skal lidt længere tilbage. Men jeg skal lige høre, stod hun virkelig og var ved at banke til salgsskiltet ned, da I kom? Ja, lige præcis. Så jeg ved ikke, om det var et tegn fra et eller andet sted om, at for det første, hun skulle af med huset, men at vi også havde lidt udvalgt det. Mm. Så det gik rigtig godt. Det var jeres. Ja, det var vores hus. Det er det. Jeg skal lige tilbage til Albertslund. Ja. Du er vokset op, og nu ved vi jo, at du har en masse med idræt at gøre. Ja. Og du blev så også senere tømmer udlært. Var det noget, der lå i kortene eller i generne? Ja, håndværksmæssigt er det. Min far er maler, og min mor er frisør. Mm-hmm. Og så fandt jeg ud af, at jeg skulle lave noget med mine hænder. Jeg har altid lavet noget med tømmerarbejde, altid lavet nogle snedkerting og skåret nogle ting i stykker, som måske ikke skulle skæres i stykker. har du nogle gode historier? Ja, gode historier. Og så fandt jeg ud af, at det er den vej, jeg skulle. Så hele mit liv, jeg er 47 i dag, og hele mit voksenliv, da jeg blev udlært i
jeg tror det er 91, der fandt jeg ud af, at det var den her vej, jeg skulle. Jeg har prøvet nogle andre ting imellem, hvor man har tænkt, nu skal jeg have en lille pause. Men det har været 2 år. Så var jeg ude og prøve at være driftschef i et firma nede i Nykøbing Falster, fordi jeg lå og kørte og pendlede helt ind til Farum, og fandt ud af, da jeg skulle have min datter, at der var langt til Farum, når man sad i kø, og det var i den tid, hvor der var meget vejarbejde, og sådan noget, så typisk var det måske 2 timer hver dag, hver vej. Og det fandt jeg ud af, at det synes jeg ikke, det var ikke sjovt. Mm. Så der tog jeg og lavede lidt om i mit liv på det tidspunkt, og sagde, fint, så kom jeg lidt tættere på. Og det passede med, at der var en, jeg havde gået i klasse med, som jeg mødte inde i Ishøj, over i Waves, over i shoppingcenteret, og så sagde han, min mand har et tømmerfirma, ring til ham, og så fik jeg et nummer, og så var jeg til samtale dagen efter, og så fik jeg job, som det, jeg sidder og laver nu. Og det er? Jeg sidder i et tømmersnekerfirma, snekermester Arne Pedersen, inde i Greve, hvor jeg sidder i serviceafdelingen, og har med alt inden for tømmer og murer, sneker, malere, lidt med gulvafslæbning. Vi lever meget af at lave flyttelejligheder i stand, så det er 10 dage, nogle gange lidt mindre, til at lave en lejlighed i stand i de store boligselskaber rundt omkring. Så der koordinerer jeg tingene, og så ellers laver jeg for advokater og lidt erhverv og sådan noget med byggeopgaver. Så hjælper vi, hvor vi kan, med at få givet tilbud og få sat tingene i gang og få det afsluttet. Vi kom lynhurtigt op til i dag igen. Du er hurtig. Ja, jeg ved det. Jeg skal lige tilbage. Var det så sådan en mesterlærer, du kom i sin tid? Ja, det var det nemlig. En rigtig mesterlærer. Ja. Du lærte det inde i Albertslund. Mm-hmm. Og fik lært at skære de rigtige ting op. Ja, lige præcis. Og så efter jeg havde været og havde været udlært i et års tid, så blev jeg spurgt, om jeg ville være tømmerformand på en af de store pladser i det firma, jeg var. Og så sagde jeg, ja tak, det var en udfordring, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Og synes også, at jeg godt kunne tænke mig at prøve at lave. Jeg har altid godt kunne lide det der med at kunne planlægge tingene for nogle andre, og prøve at se, om man ikke kan få det fra helt fra bunden af, og så se det færdige resultat. Mm. Og så der tog jeg mod udfordringen, og så har jeg været tømmerformand, og jeg har været på kontor og været byggeleder, projektleder og serviceleder, chef i forskellige firmaer lige efter behov. Så meget af min voksentid har jeg været på kontor. Ja, okay. Jeg skal lige tilbage igen. Omkring det der med idrætten. Hvor kommer interessen ind for det? Helt fra barnsben, der dyrkede jeg meget springgymnastik, da jeg var yngre. Der tog vi bussen fra Albertslund, mig og min kære søster, ud til Ballerup. For det var der, hvor der var springhold. Der gik vi ud i en 3 års tid, kørte frem og tilbage. Er det sådan noget med at slå? Det var flikflak og værmøller og sådan noget spring. Og hen over højdespring og sådan noget? Og alle sådan nogle ting der, ja. Okay, ja. Så det var en god periode, kan jeg huske. Og vi havde god brug af hinanden, mig og min søster. Hvor lang tid er der imellem? Ja, mange der år. Der er 2 år, så vi er også tætte. Og så efter vi var færdige med det, så lærte jeg nogle gutter at kende i Albertslund, som dyrkede taekwondo. Mm-hmm. Og så dyrkede jeg taekwondo i en periode fra 14 til 18, hvor vi trænede 6 gange om ugen. Hvad giver det i den alder der? Utrolig meget selvtillid. Meget selvværd. Fordi selvom jeg var en tynd lille splint, jeg er vokset mig større, vil sige. Men da jeg dyrkede taekwondo, vejede jeg 56 kilo. Det var min kampvægt. Det skulle jeg holde i flere år. Det var jeg ikke mere. Nu kalder vi det 65 plus. Så det gav mig meget af det her sammenhold. Og det er også der, jeg tror, jeg har lært noget omkring foreningstingene. At man skulle gøre noget sammen, at man skulle støtte hinanden. Og manglede der nogen, så kunne man ikke få det til at gå op og sådan noget. Mm. Så det er noget, jeg har taget med fra inden fra Albertslund af i de ting. Jeg har også spillet softball i Albertslund, da jeg blev lidt ældre. Ligesom baseball. Og var med i nogle af de gode rækker i en del år. Og var med til at vinde nogle forskellige ting der. Så det jeg må indrømme, jeg ved ikke ret meget om, hvad softball er. Softball er ligesom rundbold, hvor man skal skyde ud i marken med sådan, ligesom et baseballbat, et alubat, og så en lige hård læderkugle. Mm-hmm. Så det var også sjovt. Og det der taekwondo, har du fået det implementeret her på Bogø? Nej, for der ligger en rigtig, rigtig god karateklub, som også har både nogle danmarksmester, europamester og verdensmester og sådan noget. Så, karaten, den har Flemming her på øen. Den synes jeg, de skal have lov til
og taekwondo er også noget, der tager rigtig meget tid. Og da der ligger en god karateklub, så er det det, man skal lære her på Borø, synes jeg. Og softball, og hvad har du så ellers haft gang i idrætsgrene? Så har jeg haft, da vi flyttede... Jeg holdt en pause med noget sport på et tidspunkt, fordi der fik jeg hus i Glostrup, og gik og byggede om, og arbejdede to det meste af tiden. Haft en dejlig hund på et tidspunkt, og gik selvfølgelig meget med til det. Der gik jeg meget politihundetræning med den, en rottweiler, som var god som dagen var lang. Meget, meget blid hund, og en dejlig hund. Og der lærte jeg også det her med at få lidt struktur og nogle ting ind i. Der var nogle regler omkring, hvordan man skulle gøre det og sådan nogle ting. Det synes jeg også var rigtig godt at få med i rygsækken. Og så har jeg, da jeg flyttede her til Borø, så tænkte jeg, okay, ny mand på øen. Jeg plejer ikke at sidde stille, jeg plejer ikke at sådan, men alligevel kendte jeg ikke nogen mennesker. Så jeg sagde, fint, jeg skal prøve noget. Og jeg synes, at jeg havde taget lidt på i den periode, hvor jeg kun havde gået og bygget uden at røre mig. Så jeg meldte mig ind i løbeklubben heroppe. Og nu er vi 8 år tilbage i tiden? Ja, cirka, ja. Ja, i løbeklubben? I løbeklubben, ja. Så begyndte jeg at løbe sammen med alle de andre. Vi var en 30-35 stykker. På det tidspunkt, der var løb, sådan begyndte at... Det var det, man skulle gøre. Mm. Og røre sig. Og så var jeg med i løbeklubben et stykke tid, og så var der en formand, Kim. Kim Walter Pedersen, han fik noget diskusprolaps, så han valgte at trække sig som formand. Og så sagde jeg, jeg vil gerne være formand for løbeklubben. Det synes jeg, det kunne være sjovt og spændende. Så det tog jeg imod, og så var jeg formand i 3 år i løbeklubben. Og hvem kommer i løbeklubben? Det er alle mulige mennesker. Det er Magnus på 9 år, som bor her. Og så er det Sten Kronborg, som er, jeg tror, han er fyldt 76 nu. Alle mulige forskellige mennesker, som kommer og gerne vil op og løbe. Mænd og kvinder? Eller? Mænd og kvinder. Ja. Og gerne vil op. PT tror jeg, det er en 20 stykker, 24 stykker, som kommer og løber her. Nogle gange er de 6, nogle gange er de 12, nogle gange er de lidt flere. Og dyrker hinandens selskab. Og det er ikke løbet, det går ud på. Det er det sociale. Og det var det, jeg fandt ud af fra start af her på øen. At man kommer for at røre sig. Men man kommer for at være sammen og have det, vi kalder tredje halvleg. Få en øl eller en vand, eller få nogen, der har medbragt noget kage. Og det er det her med at sidde og kunne hygge sig sammen, når man er så forskellig, som man er. Nogle arbejder her på øen, andre kommer og pendler helt ind til København og skal frem og tilbage. Så der er altid en god historie på en eller anden måde. Og nu er du kommet til en ø med masser af foreninger, så vi kan bare lige høre den der løbeklub. Hvor tit løber de så? De løber 3 gange om ugen. Ja. Tirsdag, torsdag og søndag. Mm-hmm. Ja. Og så da jeg fik lidt løbeskader i knæ og lidt i ankler og sådan noget, så tænkte jeg, så skal jeg lave noget andet. Så begyndte jeg til noget kajak, og det har jeg så haft ved siden af. Der kunne jeg sidde lidt stille uden at skulle røre mig, men fik rørt mig alligevel. Og så tænkte jeg, jeg skal gøre et eller andet, hvor jeg kommer ud og får noget mere luft. Er det så havkajak? Det var havkajak, ja. Mm-hmm. Og så var vi nogle stykker hernede, som havde fået de her dumme løbeskader der, og kunne ikke røre os på den samme måde. Så sagde, skal vi ikke begynde at købe en racercykel, en landevejscykel? Og så begyndte vi nogle stykker at køre sammen her. Så startede jeg BIF Motion Cykling op. Var det, da du cyklede ved siden af Ulrik, han sagde, så kunne du ikke lige lave en forening, eller hvad? Nej, jeg kører foran Ulrik, og så okay. Kommer Ulrik. Ja, det må vi lige have på plads. Ja, det hænger sammen sådan der. Og så sagde Ulrik, vi skal da lave en cykelklub. Så lavede vi en cykelklub. Så lige nu er vi 15 på papiret, der cykler, og der kommer flere til hele tiden. Vi har lige fået en forleden dag, der har sagt, nu har jeg købt en racer, jeg glæder mig til foråret. Så det bliver sjovt. Så vi har ikke planer om, at vi skal være en stor cykelklub, fordi der er så mange aktiviteter, der er så mange foreninger, der er bare for lidt tid til at kunne dyrke alle de ting her på øen, i hvert fald på Borø. Så vi cykler tirsdag, torsdag og søndag. Om søndagen cykler vi så måske en 60 km. Og ellers så deltager vi i en masse forskellige lokale cykelløber, som er motionscykelløb. Vi er ikke med for at vinde, for det kan vi ikke. Der er vi lidt for tunge, de fleste af os, tror jeg. Ja, godt, det er ærligt snak. Men vi nyder at komme ud og være sammen, og det her konkurrencegen, som vi nok alle sammen stadigvæk har og er med. Og som formand, skal du så køre forrest?
Nej, men jeg kan godt lide at ligge foran og trække, og så er der nogen, der er lidt hurtigere i spurten, men vi har det hyggeligt, og vi har altid noget bakkespurt, og vi har altid noget skiltespurt, når vi kører over på Møn. Vi har jo ikke så stort område her på Borgø til at cykle. Hvad er skiltespurt for noget? Skiltespurt, det er, når vi kommer til de små byer. Rammer vi Fanefjord, rammer vi Hårbøl Havn, så er der nogle skilte, som siger, nu er vi her. Og der skal man sådan lige huske at være på mærkerne, og så kan man få et enkelt point der, når man når spurten. Og det er sådan lidt mandeting for at lave en lille konkurrence engang, men det er super hyggeligt. Og når man sidder og snakker, og så er der nogen, der sidder og sover lidt, så kan man lige nive den engang imellem. Så det er hyggeligt. Så det er om at komme først ind, hen til spurten og hen til skiltet. Ja. Lige præcis. Mm-hmm. Ja, men du får ikke lov til både at cykle og sejle i kajak? Nej, jeg har en rigtig dejlig hustru, som spurgte, hvornår er du hjemme? Hvad for en dag skal du ikke være til noget? Og så fik jeg en prioritering udvalgt af min kære kone. Så sagde jeg, hun synes, jeg skulle dyrke cyklingen mere, end jeg skulle dyrke kajakken. Så kajakken holder jeg lidt pause med lige nu her. Mm. Har en drøm og et ønske om at få en kajak selv. Jeg lånte ned fra Bogø Kajakklub, og super fint. Men når man bor på en ø, og der er vand hele vejen rundt, og man kan sejle over til Møen og alt det der, så på et tidspunkt skal jeg have min egen kajak, så man bare kan tage den frem, og når har man lyst en eller anden dag. Der er ikke noget så dejligt som bare ned på vandet, og der er helt havblik, og så bare sejle, og der er ikke noget larm, der er ikke noget motorvejsstøj, der er, jamen det er prafuldt, og fuglene der sidder rundt omkring, og det er lækkert. Det nyder jeg, den her stillhed også, når man er vant til et trummerumliv fuld fart på. Og du har jo fortalt, at I fandt simpelthen jeres et ønskehus og flyttede herned. Så hvordan var den flytning, altså at komme inden fra, det var så Greve på det tidspunkt, ja. Ikke? Nej, det var for Glostrup. Det var for Glostrup, ja. Det gik stærkt. I løbet af 3 måneder, fra sommer til december, da vi fik nøglerne, der skulle vi lige pludselig vælte om i det hele og rive alle tingene op. Og vi kendte lidt til Bogø, men kendte ikke så meget. Fandt ud af, hvem vi skulle snakke sammen med. Skulle vi have lavet carporten, skulle vi lige have fundet ud af, hvem der kunne hjælpe med at grave af. Så fandt man ud af det. Men det er at spørge over i brusen, og så spørge Ulrik. Og så sige, hvem kan det? Jamen, så skal du spørge brødrene, eller så skal du spørge nogle andre. Så får man altid noget at vide om, hvem der kan hjælpe en her på øen. Mm. Så det er dejligt. Og samtidig fik I et barn? Ja, vi fik Esther, som vi har adopteret fra Kina. Mm-hmm. Så hende var vi nede og hente sammen med 5 andre par, så vi var en stor delegation til Kina, til Beijing. Og så er hun 8 år nu, så dejlig pige, frisk pige, som rigtig gerne vil alt muligt forskelligt. Så hun var helt lille? Hun var 6 måneder, da vi fik hende, ja. Så en dejlig tid, og heldigvis har hun ikke haft særlig meget med i bagagen, som man plejer at kalde det, når man adopterer en pige eller en dreng. Meget, meget fornuftig, snusfornuftig en gang, men lidt for meget. Men det er en fornøjelse at se hende, hvordan hun er faldet til her. Altid været her på øen i vuggestue, i børnehave og videre nu, og går i 2. klasse og er med til skolestykker, og har lige fået hovedrollen i deres skolestykke, så hun er meget stolt og glæder sig og læser på replikkerne hver dag. Og masse gode venner og gode klassekammerater. En lille klasse her på Bogø, og klasserne er jo ikke så store. De er 14 i hendes klasse, så der er tid til, at lærerne kan være rundt omkring hver enkelt elev. Det er dejligt. Er der noget kulturelt med i generne? Lidt. Det er jo lidt forskelligt at sige, men hun elsker at danse, hun elsker at optræde, hun elsker at synge. Hun elsker at tegne. Alle sådan nogle almindelige ting, som jeg tror, de fleste børn de godt kan lide. Mm. Og jeg tror også, det er en ting, som jeg født og opvokset i Albertslund, havde 9 ud af 10 af mine venner i Albertslund, var anden herkomst fra Marokko eller Tyrkiet eller noget andet. Og da vi skulle til at have et barn sammen, mig og min kære kone der, så sagde vi, jeg tror ikke, vi skal bo hele vores liv i Albertslund. Fordi der sker rigtig meget, det kunne jeg jo godt mærke i forhold til integration og racisme og alt sådan nogle ting. Så da vi flyttede her til Bogø, så vidste jeg bare, jamen det er stedet. Der er jo Esther, som er mørkhåret, og så er der Annabelle, som er rødhåret, og så er der Frida, som er helt hvidhåret, og så er der Mira, som er godt med sorte krøller.
Så børn, de er jo en dejlig størrelse. De kigger jo på mennesket, de kigger på individ. De kigger ikke på, om du har en anden hudfarve, eller hvor du kommer fra. Men kiggede I specielt til Kina? Vi kiggede til Kina, fordi på det tidspunkt, der var det på papiret det letteste sted at få et barn hurtigt sted fra, i forhold til mange andre lande. Mm. Og så da vi skulle til at have og gik i gang med ansøgning og alle de her ting, så stod det helt stille. Så der gik meget lang tid i forhold til, hvad vi havde håbet på og også forventet. Og da vi også gik i gang med at så sige, skal vi se, om vi kan få en efternøller til Esther, så stod hele adoptionsverdenen, den stod fuldstændig stille. Der skete en hel masse i udlandet, og skete meget i Indien i forhold til børn, som måske kom fra de forskellige steder, rigtige steder, som var blevet fjernet fra forældre, som ikke vidste ting og sager. Så vi besluttede, en hård beslutning, også at sige til sig selv, jamen Esther skal være enebarn. Vi havde hele systemet i gang. Vi var skrevet op til Korea, fordi det var det på det tidspunkt, hvor det var lettest. Men vi fandt også ud af, at vi havde det ikke i kroppen til, at vi skulle gå og vente måske yderligere 4 år. Og systemer og papirer og kontrol og alt sådan nogle ting, der fandt vi ud af. Nej. Vi besluttede, at Esther skulle have det bedste opvækst, vi kunne tilbyde hende, og det var med et barn. Mm. Så til gengæld, så har, da vi flyttede herned, og efter 4 måneder, så flyttede min kære hustru Nicoles, hendes søster Vivian, flyttede også herned og har fået børn og bor hernede og har 2 børn. Sådan nogle ting. Så, og har sine fætre og kusine som storebror og søster, faktisk. Det er dejligt. Vi skal lige tale lidt om også nogle af de andre ting, som det var Ulrik, der hentydede til, at du har sat rigtig meget i gang. Nu ved jeg, der sidder et par skabe her, så det var også noget, han lige nævnte om ikke... Det var oppe i brusen også igen. Det er jo altid det, der sker i brusen. Er der nogen, der står og snakker over mælken eller noget andet, så kunne det ikke være sjovt at gøre et eller andet. Og så hvis man render ind i nogen om aftenen, så siger man, det er det, vi gør. Så skal vi bare finde ud af, hvornår vi kan starte det op, og hvad for en dag er ledig. Og vi fandt ud af, at søndag om eftermiddagen fra 13 til 16, der var ikke rigtig nogen, der brugte vores klublokal. Og så var vi en 24 stykker, som sagde, at vi vil faktisk gerne spille dart heroppe om søndagen. Og nu er det blevet til, at vi har måttet udvide, så vi også spiller om torsdag aften. Torsdag aften er der også et nyt tiltag her i Idrætsforeningen. Der er der fodbold 45+, kalder vi det. Over 45 år, som må komme og spille fodbold. Er man 44, skal man være velkommen. Men det er ideen i, at man spiller en halv time, og da vi alle sammen er blevet lidt ældre, så spiller vi ikke som dem på 17-18 år. De spiller før, og er der nogen af dem, der har lyst til at stå og kigge lidt på, så gør de. Men så når de er færdige med at spille fodbold, når klokken er 7:30, og vi har også biking i Bogø Fitnesscenter, så mødes vi herinde i klublokalet, og nogle aftener, torsdag aften, kan vi sidde 30 mennesker og hygge. Nogle spiller der, nogle sidder og snakker, nogle sidder foran øl, efter de har spillet fodbold. Og de unge, som er med til fodbold, de bliver faktisk hængende. Dem, vi kalder unge, men det er de her 18-19 år, som bor her på øen, og som har fundet ud af, hvor hyggeligt det er at komme op og få noget voksentid. Og være det her sociale sammen. Det er ikke alle, der heller har far og mor, som dyrker sport. Men hvis de gerne kan komme herop, så kan de få en mulighed for lige at have nogle andre at snakke med og hygge. Og så, når klokken er 9:30, så bliver der pakket sammen. Vi spiller dart. Det er ikke sådan, at man drikker dart. Det er der også nogen, der gør andre steder. Det er ikke det. Vi er en idrætsforening. Sange sidder og får en øl, og de unge får en sodavand. Og de fleste drikker faktisk mest sodavand. Og så sidder man og sluder omkring, hvad der lige er sket i løbet, og hvad man skal huske. Og som i fredags havde vi Bog i Mandeloge, som er en ny ting, som vi også har startet op for. Ja, det er 4. gang, jeg har været her nu. Hvor vi har været. Det største antal var vi 65 mennesker. Der var den yngste 18 år, og den ældste han var 92. Og det er også her i idrætsforeningen? I fredags var det her i klublokalet. Ellers har det været rundt på øen andre steder, hvor vi kan have plads til de ting, vi har lyst til at lave. Hvad laver man i en mandeloge? Jamen nu er det jo ikke for kvinder. Nej, så, men jeg kan jo godt afsløre, at en gang har det været noget med noget skydning. Så har vi haft flerdueskydning, og vi har haft havlgevær og sådan nogle ting. Og i fredags havde vi inde i hallen sportsarrangement med en masse teambuilding, hvor man virkelig kom hinandens ved og skulle arbejde sammen. 4-5 stykker på hvert hold. 2 timers motion.
hvor er man virkelig brugt hovedet? Fordi det var mere hovedet, der skulle bruges, end det var, man skulle ikke løbe, og man skulle ikke sådan nogle ting. Så det var rigtig hyggeligt. Så er det god mad, og så var der jo håndbold, som desværre blev tabt til svenskerne. Men ellers så hygge og dart og sådan nogle ting. Så det er sådan, det går ud på. Lidt rødvin og lidt øl og lidt god mad. Det er det vigtigste. Jesper, nu giver folk der idéer, og så kommer de i stand ret hurtigt. Men har du idéer, som ikke er kommet ud endnu, som du går og arbejder med? Ja, i fredags fik vi nogle gode idéer, da vi havde boet i Mandeloge. Og en af de ting, det er en ting, som jeg ikke kan fortælle særlig meget om, fordi det er lidt hemmeligt stadigvæk. Men jeg vil sige, at der er lagt en rigtig, rigtig god idé, og det er noget, som alle kan få glæde af. Men det er nok først til næste år. Kun mænd? Nej, det er faktisk mest for damerne. Nu skal jeg jo ikke spørge, hvad du laver i din fritid, fordi det har vi ligesom fået hørt lidt om. Ja. Ja. Altså, jeg vil sige, at min fritid, der dyrker jeg mest cykling og cykler med det, og ellers så dyrker jeg selvfølgelig min familie i den tid, det tillader, i forhold til, at jeg har jo gang i forskellige ting. Er der nogen, der har en idé eller noget, så får jeg typisk en mail eller en opringning om aftenen og siger, vi kunne godt tænke os, hvad skal vi gøre for, at det kan lade sig give sig og sådan noget. Og så er det, vi undersøger det lidt, og så prøver vi at spørge lidt rundt omkring, er der nogen, der vil være med? Og så plejer der ikke at gå andet end et par uger, så har vi etableret et eller andet. Som darten, det gik 14 dage, og der er lavet udvalg og alle tingene, og det bliver besluttet her i slut februar, at det er en del af Bog- og Idrætsforeningen, de her ting. Så der er nogle ting, som jeg siger, men det behøver ikke at være så stift, det behøver ikke at tage så lang tid. Er der nogen, der har lyst til at gøre det, så skal det prøves af. Så. Og du griber bolden. Du har også grebet stafetten her. Ja, præcis, ja. Og den skal videre. Hvem har du valgt at give den videre til? Jeg har valgt at give den videre til Thomas Bægaard, som er viceforstander op på kostskolen her på Bogø. En rigtig, rigtig hyggelig fyr og meget dygtig gut, som sidder med den del op på Bogø. Har stor respekt for alt det arbejde, han laver i forhold til kostelever og arbejdet der. Vi er blevet rigtig, rigtig gode venner. Cykler sammen, dyrker hinandens selskab, hvornår vi har tid til det. Han arbejder også meget, jeg arbejder også meget. Men kan godt lide at have også nogle dybe samtaler om systemer og hvad vej vi skal lidt i livet her. Og har nogle gode planer sammen også, hvad vi skal, især med cykling og sådan nogle ting. Så Thomas, han skal have stafet. Det var interessant at høre. Tiden gik jo så stærkt, fordi der er fart over feltet hos dig. Jamen, du skal have tak, fordi du tog imod. Velbekomme. Tak.